på en uge til at sprøge til Spanien. Og så skal vi sætte fingrene ned, ikke på tingenterne, som man kan lide, men på strenge. Så man kan ikke lige se, hvor man skal sætte fingrene hen, man skal bruge sine ører. Det er det, vi trænger. Vi vil gerne få en dansk folkesang. Mathilde?